Hej og velkommen igen. I dag er ikke så meget at sige, så det bliver hovedsageligt bare gennemgang af, hvad der er sket af nye ting. Hvis der er noget nyt, I vil have mig til at sige, eller noget, I vil vide mere om, eller bare noget, I vil se, så skriv det ned i kommentarerne dernede. Ja, det jeg har fået lys på, sådan dejligt behageligt blåt et. Jeg kan se her i gæret. Det ligner et eller andet fra en monsterfilm i 60'erne til 80'erne. Men det kommer sikkert til at smage meget godt alligevel. Og hernede, så er det lys dernede. Ja, bundfærd. Så vidt jeg har forstået, at det er de døde gærceller. Nu kan vi se det i dag. Haha, 20 liter. Jubi. Og gærlåsen. Så jeg tænker bare, at I får lov til at, hvis vi finder en gunstig vinkel. Jeg ved ikke sidde og holde den så lang tid nemlig. Og den der. Så hvis I får lov til at se den boble i noget tid, så tror jeg, det er godt for i dag. Jeg finder lidt ud. Kan man se det der? Det er skide smart. Men jeg går op så, jeg kommer tilbage om lidt. Det må være nok for i dag, for jeg begynder at kede mig, og ja, det gør I sikkert også. Så tak for i dag, og hvis den her video er dårligere end den i går, hvis det er muligt, så er det fordi jeg gad et klip i dag, så det er alt sammen lavet i et træk. Dag 4, eller 3 af fjerdingen, torsdag den 21. Magnus?